har vi noget Happy Wheels, og det er noget, der hedder Headshotter. Ja, glem det. Skal man skyde dem? Men det problemet er bare, at de sådan flyver tilbage og sådan noget. Det var sgu da mig, det der. Var det ikke? Springer frem. Fuck af, fedt. Behøver man at skyde ham der egentlig? Man kan jo bare lave dobbeltkill. Shit. Her skal man bare spam. Duf. Præcis, så flyver han bare på træet. Den havde jeg virkelig. Fuck. Okay, jeg ved ikke engang, hvad man gør med den der tyr. Lige prøv igen. Der. Smør lige ind i kaktusen og hele. Kan I se, det er mig, det der? Springer ham derop. Fuck af, fedt. Rammer lige min gun. Nu laver vi dobbeltkill. Fuck. Nå, vi får lige en anden. Vi prøver. Den der. Bagefter prøver vi den der tempo run. Kan ikke engang hoppe. Hvor fanden. Nå, man skal gå af. Er det ikke noget med det? Hvordan er det nu, man hopper af? Kan seriøst ikke huske det? Shift. Control. Sæt. Sådan der. Så skyder vi. Okay. Det var kun min ben, han fik med der. Sådan der. Noget. Au. Wey. Hey. Kører lige biler det hele. Og igen. Drejer den og skyder. Skills. Vandt vi den så? Vi skal jo ramme der. Glem det. Temple run. Den prøver vi lige. Shit. Kommer der en eller anden abe eller noget? What? Fuck af, fætter. Nå. Jeg troede, den ville dræbe mig. Nej. Det ved den ikke. Skills. Hvornår kommer den der abe? Shit. Nå, den gider kraftedeme ikke. Den er nederen. Taken 3. Den har jeg set. Den er god. Shit. No. Nå, okay. Jeg kan fucking ikke køre. Og nu hvis jeg kører bagud. Ja. Hvad gør man så? Skal man så vente, eller? Ja, så skal man vente. Shit. Slap af, der kommer mange, der prøver at dræbe mig der. Tag ham, fætter. Sådan der. Må jeg køre nu? Eller hvad? Sådan der. Go. Nej. Nu er jeg
bliver virkelig bange. Nu får vi den. Der. Skillerkongen. Øj. Så strækker vi lige lidt ud i ballerne. Øj. Jeg kan ikke gøre noget. Jo, det skal noget. Øj. Så kan vi bare lade gå. Og til løfter ham op. Og jeg kan løfte ham. Jo, nå okay. Jeg tager lige en anden. Vi prøver limbo. Er det ikke en film eller noget andet? Shit. Øj, den var ikke lige parat på. Skills. Jeg kan ikke engang komme op. Den nede, den har pæn. Vi prøver. Wipeout. Jeg elsker det. Og hvem skal vi være? Vi skal være ham her. Wipeout. Skal vi så over sådan nogle ting, eller hvad? Skillerkongen. Øj. Og så er det den der. Fuck. Nå. Der røg hjertet. Fuck. Glem cykelhjelmen. Øj, skillerkongen. Shit. Jeg vil jo. Shit. Okay, det prøver vi lige en gang til. Jeg kan alt det der skills. Så den der, glem cykelhjelmen. Øj. Og spar nu, glem bare nu. Det er lidt. Shit. Wipeout. Hvad skal vi? God stil. Er det ikke de røde bolde, det her? Shit. Og vi kom forbi den. Grab. Shit, det glemte jeg. Fuck. Nå, prøv lige en anden bane. De er sgu meget grinere, de her baner. Monster. Han er nice, den der. Vi prøver lige en her. Shit. Så der lige med. Kom. Det er sådan en dame, hvis du fandt mand. Shit. What? Okay, det prøver vi lige forfra. Ja, nu hænger den fast. Sygt. Så tror jeg, vi skal bremse her. Shit. Den er vold. Øj. Skills. Hvad er det, der sidder på min knæ? Shit. Jeg tror, den prøver at dræbe mig. No shit. Au. Duf. Nå, okay. Skal vi så hoppe eller noget sådan? Skills. Duf. Jeg skal kraftedeme mig ikke ind i din mund. Get away. Kan vi se? Kan vi? Nej, okay. Den er sgu lidt dårlig. Den klassiske.
Jeg har dame på det hele. Zoom. Jeg tror ikke min motorcykel kan tåle saltvand. Dugu. Fuck. Shit. Glem konen. Zoom. Sådan der. Skills. Nå, er det ikke den der? Shit, jeg skal skynde mig. Shit, jeg vil. Fuck. Sådan der, så gør vi. Det er altid. Prøv lige igen. Zoom. Dum. Kør fedt. Og så har vi også konen med. Røn. Og slap af. Super Mario. Det er Yoshi. Okay, hvad skal der lige her? Hvad skal vi så op her? Shit. Gør så sådan. Tryk. Shit, den er irriterende, den der. Prøv lige igen. Den er meget grineren, den her bane. Det er jeg sidst. Kommer op her. Øj, shit. Hvad skal man så her? Skal man springe eller noget? Zoom. Øj. Shit. Nå, okay. Men jeg tror, vi slutter episoden af her, så vi ses i næste episode.